det er jo rigtig dejligt at se, at ikke bare publikum er med, men også alle de andre dansere fra de andre grupper, at man hæver hinanden, og man hjælper hinanden, og man det er kendetegnet for en god stemning, det er så bare kulissen. Ja. Det er jo faktisk sådan, at man kan som et kuriosum måske nævne, at ud af de 10 styrelsesmedlemmer i Landsforeningen Danske Folkedans, så er der faktisk 5 af dem, som er med her i dag og danser, fordi de er fordelt på de hele 4 hold. Og jeg tror måske nok ikke, at det er særligt normalt eller sædvanligt for organisationer under Danmarks Idrætsforening, at man har en bestyrelse, hvor 50% de udøver deres egen idræt på eliteplan. Det tror jeg faktisk ikke. Og at alle bestyrelsesmedlemmer udøver idræt. Ja, den sidste af de 4 grupper er mellem roerne. Under Folkedanslandsstævnet i Aabenraa i 2011, så er instruktør Kate Jertz lavet et opvisningsprogram til mellem roerne, og omgående så gik hun i gang med at finde et tema for opvisningsprogrammet. Det var, som vi måske husker, en sjaskgrød sommer. Det var der lidt i Aabenraa. Det resulterede i, at uanset hvilken retning hun ledte efter tema i, så endte det hver gang med regn og paraplyer. Til sidst opgav vi at kæmpe imod, og paraplyer blev en del af show til DM 2012. Så er der lige omkring menuetten i deres program. Midt i vores program danser vi menuet. Her vil I bemærke, at det menuettrin, vi danser, er lidt anderledes end det, vi oftest danser inden for danske folkedanser. Vi danser dronningens menuet fra hæftet 26 gamle folkedanser fra forskellige egne. Menuettrin her er det samme, som danses i menuetten i Elverhøj, og er et ret ung trin fra begyndelsen af 1800-tallet, hvor det i vores kredse mere kendte menuettrin er betydeligt ældre. I ser I klar nu, så klar som I kan blive. Velkommen til Mellemroerne.
Det er det første program, vi har set endnu, der har taget højde for, at det skulle klokke med. Så det var imponerende. Så er det nu, I skal til at afgive jeres stemme, og I behøver sikkert fræse rundt med jeres små kuponer der, fordi det er faktisk sådan, at stemmeurnen der kommer til jer. Så I kan sætte lige så stille og roligt og skrive, hvad I synes, det skal vinde.